Du lytter til Floras fabuleringer. Berigende samtaler, refleksioner, betragtninger om det gode og bevidste liv. Mit navn er Flora Tara Melkersen. Velkommen til. Velkommen til den her fabulering, som jeg har glædet mig helt særlig meget til, fordi jeg har fået Maria Toso fra USA med. Maria mødte jeg helt tilfældigt ved at læse en artikel, du har lavet, Maria, i det, der hedder Elephant Journal, som jeg læser rigtig meget, fordi der er nogle fantastiske artikler. Og lige den her artikel, den faldt fuldstændig på et tørt sted i mig, fordi du talte ligesom jeg ville gøre. Og så kan man sige, det er jo mit ego, der taler, men det var fantastisk at møde en, der arbejder med kroppen på samme måde, nemlig at gå ind i kroppen og tale med kroppen og tænke traumer som noget, vi kan arbejde med billedet inde i kroppen og fysisk i kroppen. Og derfor så skrev jeg til dig, da jeg så, at forfatteren var dansk. Nu har du så boet, er det 20 år, eller er det 22? 24, ja. Så fedt, at du ville være med, Maria. Jeg har glædet mig rigtig meget. Du er jo både yogalærer, coach og arbejder til daglig, også faktisk med at uddanne yogalærer. Ja. Primært i den her forståelse, tænker jeg, i at komme dybere ind i at forstå, at kroppen er en helhed. Men vi talte også lige, inden vi gik på her, om at du også har hele Yoga Sutra-tankegangen med, som jeg ikke altid tror, at vi husker så meget i vores yogapraksis i Danmark. I hvert fald ikke det, jeg har set. Mm-hmm. Ja. Så fortæl. Ja, så for lige at introducere mig selv en lille smule, jeg kom ligesom ind i det spirituelle arbejde, efter min far døde, da jeg var 17 år. Der var jeg faktisk også i USA, jeg var sådan en udvekslingsstudent i USA, da jeg var 16-17 år. Min far døde det år, jeg var væk. Og da jeg kom tilbage til Danmark, så havde jeg sådan hele tiden oplevelse af, at han var der, og han ville fortælle mig en drøm, jamen jeg er lige her, jamen jeg er bare lige herover. Du kan bare lige ringe til mig. Det var hele tiden den her fornemmelse af, at jeg er ikke væk, jeg er her. Og jeg kan huske, at jeg fortalte de voksne omkring mig det, og de var sådan lidt bekymrede for mig og sendte mig til en psykolog, som sagde, at hun sørger bare, så det skal I ikke bekymre jer om. Nej. Der var ligesom ikke nogen svar at finde, og det var ikke noget, mine søskende oplevede på samme måde. Og så var det et år eller to senere, at jeg var i Hamburg med at besøge en veninde, Louise Fribo, som du måske kender, hun blev senere operasanger i Danmark. Ja. Hun var arbejdet på Cats, den musical, som kørte i Hamburg på det tidspunkt, det gør det måske stadig. Og hun er blevet kæreste med en tibetansk buddhist. Og så jeg var derovre og mediterede for første gang. Og det var første gang, jeg oplevede faktisk at vende tilbage til næsten en barndomsagtig følelse. Fordi da jeg var barn, der havde jeg sådan en intuition radar, som kørte hele tiden. Og jeg brugte den til smarte ting, som at finde slik for eksempel. Jeg ville stille mig ned i min fars kælder, hvor han havde sådan en arbejdskælder. Og han gemte nemlig slik dernede, når han var på forretningsrejse i Tyskland. Så ville han gemme slik rundt omkring. Og jeg ville aldrig nogensinde lede efter, jeg ville bare stå nede i kælderen og lukke mine øjne, indtil jeg vidste, hvor det var. Og så ville jeg gå direkte hen, række op tredje hylde ind til højre, og der var det så jeg smart måde, at jeg kunne hive det. Fantastisk smart, ja. Så det var bare den der barnlige måde at gøre det på, men det var sådan en bevidsthed om, jeg ved faktisk alt. Jeg skal bare, der er sådan en kanal, jeg skal ind i, så ved jeg alt. Og jeg kan huske en gang i skolen, blev jeg spurgt af en historielærer, jeg havde ikke læst min lektie. Hvornår er det, at Danmark har været i krig med Tyskland før 1. verdenskrig? Det anede jeg jo ikke, men så hørte jeg, at Malrock er død i krigen i 1864. I 1864. 1864. Og det var rigtigt. Så på den måde kom det ind af en anden kanal, for jeg var ikke særlig god til den sådan akademiske, hvad skal man sige, den venstre hjerne kanal, fordi jeg blev for utålmodig med at lave lektier. Men den anden, den er mere intuitive kanal, var så meget åben som barn. Og så da jeg blev teenager, man begyndte at drikke og feste osv., så lukkede den ligesom ned. Ja. Og da jeg så prøvede at meditere, så var det ligesom om, wow, så var hele den der verden ligesom tilbage igen. Det er ligesom at tage ørepropper ud af ørerne. Ja, men ved du hvad, også der ligner vi åbenbart hinanden, for jeg kan huske, at jeg sad i bussen, der var cirka en halv time til skole, og så sad jeg og scannede bøgerne, og så kunne jeg dem udenad, og så kunne jeg altid svare på det, der blev spurgt om, så jeg fik altid gode karakterer, uden jeg nogensinde lavede lektier, til min mors store frustration, fordi hun synes, jeg skulle lave lektier, så ja, men fantastisk. Men okay, så kom du igen. Ja, men så kan jeg huske, at jeg sad i toget fra Hamburg til København. Og jeg kan bare huske, at tænke, at det her det var bare sådan en juvel, en gave, og at de havde så fortalt mig, at der lå også et buddhistcenter, som faktisk var hovedcenteret, og moderskibet lå på Svanemøllevej på Østerbro i København.
Så cyklede jeg derned, og der blev jeg sådan modtaget med åbne arme. Det var sådan en masse gamle hippier, der boede der. Det var i 40, jeg var 19. Og så begyndte jeg at gå der et par gange om ugen og lærte deres metoder for meditation. Og det var så der, jeg første gang hørte en af de lærere sige til mig, du er lyset. Hvis du forestiller dig en biograf, så er du den stærke lampe, det lys. Det er, hvem du virkelig er. Rent lys, der bare skinner. Men din personlige oplevelse af at være i verden, der kører den der film. Og det er din personlige historie, og hver af os har ligesom et sind, som har et indhold, der bliver projiceret ud på vores lærred. Så vi kan sidde sammen og kigge ud af vores sind og opleve noget ret forskelligt. Du kan for eksempel tale med nogen, der vokser op i samme familie, som kan have en meget forskellig oplevelse, fordi sindet måske har forskellige ting, der ligesom bliver projiceret ud. Og han sagde, at dit eneste job er at tømme sindet, rense sindet. Og så fik jeg en meditation med 100, hvad hedder syllables, 100 syllable mantra, som jeg skulle køre. Og så skulle man scanne kroppen og lade som om, at der var en hvid Buddha over en, der var Jacinta, som så producerede den her hvide nektar, der gik ned gennem kroppen. Og det var virkelig en body scan. Men det er det jo, når man skal sidde og visualisere, at det her hvide nektar kører gennem en, over and over and over, mens man siger det her mantra, at mantra, det betyder mind tool, så det er jo også en måde bare at blive helt single-pointed awareness. Det kender jeg også udmærket godt, ja. Jeg bruger rigtig meget mantra, fordi de er så effektive. Jeg er vant til, fra min lærermester, som jeg kalder ham, at der skulle vi altid synge Guru Gita den første time, inden vi overhovedet mediterede. Så. Ja, fordi det er virkelig svært. Jeg har... jeg underviser meditation herover, og jeg bruger, det her det er min lille prop, som du sikkert vil elske. Så det her det er, hvem vi i virkeligheden er. Vi er den her Buddha inde i hjertet. Sådan en har jeg også. Har du virkelig det? Jeg visualiserede den her into existence, fordi jeg først så, jeg vil vise, hvordan det er, vi er. Ikke? Vi er sådan her. Og når vi skal sætte os ned og meditere, så alt vi kan se, er vores 100 millioner tanker, der kører rundt, og vi ser ligesom verden gennem den her storm. Og så hvis vi sidder længe nok, så falder det ned, og så kan vi mærke, hvem vi virkelig er. Og når vi føler en genkendelse, så er det jo min indre Buddha, der ser din indre Buddha, eller min indre Kristus, eller hvad for noget sprog, man nu vil bruge. Ja, lige præcis. Men det var min første oplevelse af at sidde og arbejde med sindet og tømme sindet, og opleve en enorm lyksalighed, fordi jeg begyndte at kunne, separere mig ud fra, hvad tankerne og følelserne og historierne, og hvem er den sande mig. Men jeg støtte hele tiden på det, som jeg nu i dag med at have studeret Yoga Sutras, som først skete 10 år senere. Og der kalder vi det samskara, når vi har nogle meget dybe minder eller erfaringer eller traumer, som sidder ligesom en frossen klump inde i vores energisystem. Og dem vil jeg jo støde på igen og igen. Synes jeg, samskara, da jeg hørte dig sige det første gang i dit forløb, som jeg følger lige nu, der blev jeg sådan helt wow, fordi de fleste af os kender i hvert fald inden for yogaverden samskara og hele livshjuls tankegang. Og det kunne være, at jeg bare lige kort skulle sige, at yoga sutra, det er jo faktisk, fordi rigtig mange tror, at yoga, den fysiske bevægelse i yoga, det er yoga, men det er jo bare et af de 8 ben, som bor i yoga sutraen, som er defineret af og rumme mange forskellige. Mindfulness er en del af den oprindelige yoga, kunne vi vel egentlig kalde det her. Så yoga sutraen er den oprindelige måde at dyrke yoga på. Du havde sådan en fin beskrivelse af et af principperne, nemlig det her med at rense sindet, er også en væsentlig del af at dyrke yoga. Så kroppen er egentlig ikke så betydningsfuld, fordi det er helheden, der er betydningsfuld. Ja, og kroppen bliver et værktøj til at arbejde med sindet, fordi sindet udtrykker sig gennem kroppen. Altså hvis du bliver bange, så er det jo kroppen, du kan mærke det. Ja. Og så kan det være, at det bliver til en tanke og en historie, men det er jo første omgang kroppen, der reagerer på en eller anden måde. Og når vi reagerer på noget, og det ikke får lov at køre igennem, så sidder det som sådan en knude i kroppen. Og når man begynder med meditation, så har man måske en idé om, at nu bliver jeg rigtig fredfyldt, fordi jeg begynder på meditation. Hvad der sker er, at det begynder at blive mere stille, og vandoverfladen bliver mere klar, så kan du lige pludselig se den rustne cykel, der ligger nede på bunden. Eller med andre ord, du kan se der, hvor der sidder nogle knude, som ikke kan løses op så nemt. Og det vi gør, når vi støder på sådan en knude, vi støder på dem ved, at andre gør noget. Mm. Ja, så det, og vi ender med at tit tiltrække også præcis den person eller situation,
fordi vi virkelig selv projicerer det ud, vil jeg sige, ja. som ligesom aktiverer den energiknude indeni. Så for mig handlede det om, at jeg havde været på et hospital som 4-årig, og blevet mere eller mindre forladt der, og følte mig vildt bange og lille. Og det gjorde man altså i 70'erne, var det ikke noget med elever, eller hvad det var. Jeg blev indlagt sammen med børnene, så der var andre søskende også, der skulle tages vare på. Så jeg var jo den store, der kunne godt passe på mig selv. Og det sad virkelig i kroppen, og det fandt jeg ud af senere gennem pranayama, at det virkelig sad inde i kroppen. Men den knude blev så projiceret ud med ligesom gentage historien med kærester eller forskellige forhold, hvor jeg igen ville have den følelse. Og så det vi gør, når det bliver aktiveret indeni, så prøver vi at få den person derude til, det her er min manual til, hvordan du skal behandle mig. Du skal altid gøre det, du må aldrig gøre det, og hvis du nogensinde gør det igen, så forlader jeg dig. Ja. Fordi jeg vil ikke føle sådan her. Så forlader man den der person, og så finder man bare en anden, der aktiverer det samme igen. Ja, så det er egentlig det, som jeg kalder det nogle gange, for de gaver, vi har fået med os, som, det er i hvert fald det, jeg prøver at lære mine elever, at det er gaver, og når vi kan se det som gaver, så kan vi pludselig også begynde at arbejde med det. Når vi ser det som offer eller noget, der er frygteligt og smertefuldt, så har vi sådan en modstand på det. Det kunne jeg også se, var noget, du beskrev så fint i dit forløb her, hvordan vi nænsomt kan begynde at møde det, og ikke skal løbe væk, når det gør ondt. Og det er vel også... Din egen erfaring. Jeg giver dig fuldstændig ret, men jeg kan godt love dig, for selvom jeg har ligesom været i den her verden, fra jeg var teenager, så tog det mig årtier at nå derhen til, hvor jeg ikke bare ønskede, at det ville gå væk. Ja. Nu har jeg mediteret længe nok, kan det ikke bare gå væk. Ja. Men det er jo ikke kærlighed. Og det eneste, der kan hele noget som helst, det er fuldstændig unconditional love. Ja. Hvad hedder det på dansk? Kærlighed, der ikke har en betingelsesløs kærlighed. Ja. Og det vil sige, hvis der er noget, der gør ondt, hvis du gør ondt, hvis mit barn gør ondt, så er jeg hos dig lige så længe. Ikke med henblik på, at du skal holde op med at gøre ondt, men fordi jeg elsker dig. Ja. Så er det kærlighed. Og det kan vi slappe af. Jeg havde en lærer, der sagde til mig, hun var mere i den kristne tradition. Hun sagde, at du skal tænke på den her statue, jeg har den faktisk lige heroppe, Pietà, hvor Jomfru Maria sidder med Kristus krop, som efter han er blevet korsfæstet, og sidder med den her sårede krop. Og hun sagde, han kunne ikke have genopstået uden den kærlighed. Og det er et smukt billede, ikke? Er det ikke et smukt billede? Og hun sagde, du skal holde dine sår med samme kærlighed, som Jomfru Maria holdt Kristus sårede krop. Fordi det er virkelig det, vi gør. Vi går ind i det jordiske og tager det, der er såret, og holder det så meget kærlighed, at det kan genopstå ind i lyset. Ja. Men det er jo ikke kærlighed, det er kun en moders kærlighed, en faders kærlighed. Altså den grad af kærlighed kan genopstå. Og der begyndte jeg så at have nogle oplevelser, og ja, det var ikke et nemt forløb, og jeg gør det stadigvæk. Og nu er det ikke engang sådan, at jeg tænker, jeg håber, jeg en dag ikke behøver at gøre det her arbejde. Nej, for det er en mulighed for at opleve fuldstændig unconditional love. Mit guddommelige inde i mig. Elske mit lille syndige selv. Ja. Jeg er ikke syndig, som jeg er en dårlig person, men der er nogle dele af mig, der ikke tror på, at Gud elsker mig. Ja, er det jo lidt sjovt, hvorfor vi har den her frygt for vores egen smerte, fordi det fordobler eller forværrer jo bare smerten. Og har du noget bud på, hvorfor det er så svært for det moderne menneske også at rumme sin egen smerte? Og det her billede, synes jeg, er virkelig smukt at kunne holde det, ligesom Jomfru Maria holdt Jesus' sårede krop, og det er den måde, vi skal holde vores egen sårede krop på. Men hvorfor er det så svært for os? Jamen, jeg tror, vi er bange for, at vi er fuldstændig opslugt af det, og så kommer vi aldrig ud af det igen. Og vi er jo her for at være en succes, og for at være nogen i verden, osv., hvis vi falder sammen. Hvad er det første, dine elever gør, hvis de begynder at græde? I hvert fald så ser jeg det meget herovre. Hvis nogen begynder at græde i en gruppe, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ja. Der er skam. Der er så meget skam forbundet med det her. Og når vi bliver trækket på noget, som i virkeligheden handler om noget, der skete, da vi var 4 eller 5 eller 6, og vi ikke har nok til stedeværelse til at sige, okay, jeg kan godt mærke, at du har det sådan her nu, men mig voksne selv, nu skal jeg nok håndtere det og tale til den her person om det. Fordi jeg nægter at gøre det, fordi jeg skammer mig over dig, så eksploderer den 5-årige. Ja. Og opfører sig åndssvagt, kan man sige, men i virkeligheden ikke åndssvagt mere,
hvis en femårig ikke bliver passet på og har en mor, der siger, ved du, så må du ikke tale til mit barn, hun bliver rigtig ked af det. Ja. Du ikke har en mor, der gør det for dig, så må den femårige jo eksplodere, fordi hvem skal ellers passe på hende? Ja. Så, men så er vi jo pinlige over det bagefter. Altså alle mine coaching clients, uden alle sammen, de har skam over at blive trigget, og sådan som man opfører sig, når man er trigget. Og så er det jo bare noget med skønse, og jeg håber, det aldrig sker igen. Nu presser jeg det her ned, så tager jeg et glas vin, eller jeg tager noget mad, eller jeg ryger, eller hvad jeg gør. Og jeg vil heller ikke engang sige, at der er skam i at ryge, eller drikke, eller gøre nogle af de ting, fordi det smerten er så stor, og skammen er så overvældende, at hvad jeg må få for at få det til at gå væk, lad mig få det, ikke? Så jeg siger for eksempel aldrig til mine elever, at I må ikke drikke eller ryge, eller gøre de der ting, I gør, men I skal vide, hvad det er, I gør. I skal vide, hvad jeres numbing agent er, så I kan tage en pause, når I er trigget. Kig på uret. 5 minutter, 3 minutter, 2 minutter, hvor du bare sidder, inden du tager din cigaret eller dit glas vin, og bare sidder og mærker, hvor sidder det her henne. Bare vær med det. Og tit, så vil de have mindre vin, eller måske slet ikke, eller hvad det nu er. Der jamen, er det kan jeg sagtens følge dig, men jeg kommer også til at tænke på Borg Mathé, som vi begge to kender, den her ungarske læge, der arbejder rigtig meget med trauma og addiction. Og addiction eller afhængighed, det er jo mange ting. Det er jo, det kan både være at købe, eller sex, eller computer. Det er ikke altid at tage stoffer og narko og sådan noget, som vi tænker. Stress er også et udtryk for, at vi er blevet afhængige af jobbet, eller sådan noget. Og noget af det, han sagde på et tidspunkt, det gav så god mening for mig, det var, da han begyndte at spørge folk, hvad giver det dig? For eksempel at ryge, eller at drikke, eller at shoppe. Jamen det gav omsorg, eller det gav kærlighed, eller jeg får sådan en dyb fred. Så siger, jamen så er det jo fantastisk, du gør det. Ja. Det er jo en sund reaktion på noget, der er usundt inde i dig, altså det her samskare. Ja. Og på den måde, så synes jeg faktisk pludselig, det gav mening, også med mine egne skæve vaner, som jeg godt kan se, jeg også har fået samlet op. Ikke? Det her med at sige, nå ja, det er jo fordi, jeg passer på mig selv. Fordi vi bliver også skamfulde over at gøre de her ting, som du lige præcis nævner. Ikke? Ja. Præcis. Altså det hele er jo at vende tilbage til den dybe, dybe kærlighed og omsorg, som vi i mange tilfælde ikke fik. Og trauma handler jo stort set altid om, at vi ikke blev elsket. At vi ikke blev passet på. Og så render vi rundt som voksne, og vi har nogen til at elske os og passe på os, fordi der er et hul indeni. Og det er der jo ikke nogen, der kan. Altså hver gang vi lægger det job ud til nogen anden, de skuffer os jo altid, fordi de er også sårede og har deres egne problemer, og der er ingen partner eller veninde, der kan komme og være den forælder, vores mor eller far ikke var. Og så er det, vi når dertil, og det er jo virkelig det, som du siger, det er en velsignelse, for når vi når dertil, hvor kun Gud, hvor kun Kristus, hvor kun Buddha, hvor kun Purusha, siger vi i Yoga Sutras, det guddommelige inde i, er hvad, der kan redde os, og elsker os. Når vi opdager det, så opdager vi, at den kilde er uendelig, og elsker os mere end noget jordisk væsen nogensinde kunne, fordi de også kigger gennem alle deres samskarer. Så nogle gange så er de en Buddha, der er rigtig sød og dejlig, og nogle gange så er de trækket og langer ud og siger onde ting. Og så bliver vi trækket, og så kører den frem og tilbage. Så men når vi selv bliver vores egen bedste ven, og synes det er okay, at jeg bruger fredag aften, hvilket jeg faktisk gjorde fredag aften, på at ligge og mærke smerten, og lade mig selv græde lidt, og holde mig selv, ja. Og hver gang mine tanker begynder, og det er jo det, hvor mindfulness kommer meget ind, og er helt nødvendig, det er, at man kan se, hvor tankerne går hen. Åh, mine tanker vil gerne sende en tekst, åh, de vil gerne, de her punkter, ja, den vil gerne sige det, og så vil den sige det, og så vil den sige det. Det handler ikke om ham, det handler ikke om hende, det handler ikke om dem. Kom hjem. Ja, det handler altid kun om mig. Ja, han er ikke god. Hun er ikke dårlig. Kom her. Jeg elsker dig. Jeg er her. Jeg elsker dig. Jeg er her. Jeg elsker dig. Jeg er her. Og så græder man. Ja. Og det er vi jo også bange for. Og ja, ja. Og tårer er jo den måde, vi heler på. Lige præcis. Jeg plejer nogle gange at sige, at tårer de vander også vores rødder, så vi kan stå stærkere. Ja. Og det kan også være en måde at acceptere og sige, at vi må godt være sådan, som vi er. Ja. Det handler mere om at lære at elske helheden. Men hvis vi nu skulle prøve, og hvis jeg nu kom til dig som klient og havde et samskara, altså havde noget, der var låst i mig, det er bare en mindre trauma, fordi vi skal også huske, at som vi taler om, at trauma er ikke altid, at vi har været i krig, eller vi er blevet udsat for overgreb. Det,
Det kan blot være det, at vores forældre ikke helt vidste, hvem vi var, eller hvordan de skulle håndtere os, fordi vi var lidt anderledes end, end gængse børn. Hvordan ville du så gribe det an, hvis jeg kom til dig og sagde, jeg føler altid, at det har været min skyld? Det er sådan et tema, jeg har levet med i mit liv. Men jeg bliver meget konkret, så jeg vil bede dig om at sige, og det kan vi gøre lige nu, det vil være den bedste og sjoveste måde at gøre det på. Ja. Fortæl mig om noget, der har trigget dig den sidste uge, og så tænk på det, der trigger dig helt ind i det røde felt, det, der trigger dig i det gule felt, og det, der trigger dig i det grønne felt. Og det behøver ikke være i det røde felt. Det kan være, der bliver folk bange, hvis vi vælger i det røde felt. Det kan vi gøre, når vi har etableret noget tillid, og vi har været sammen i et stykke tid. Så bare vælg, at du, der var en, der gav dig fingeren på motorvejen, og du dit hjerte begyndte at banke. Altså det behøver, det kan være sådan lidt længere derude. Så hvis du er villig til at give mig et eksempel på noget, der skete herinde for de sidste par dage eller uge, hvor du blev trækket og tænkte, ups, i kroppen. Kan du komme i tanke om noget? Ja, det kan jeg sagtens, fordi at, jeg har en stor datter, hvis far, biologiske far, ikke er så hensigtsmæssig. Og når hun ikke har det godt, så føler jeg med det samme. Det er også min skyld. Jeg burde også have været klogere. Mm-hmm. Så den går indad? Fuldstændig. Ja, så den måde, jeg vil arbejde på, og det har vi så ikke gjort i dag, men jeg arbejder altid med, at vi først bliver meget bevidst om åndedrættet, og vi bliver meget bevidst om kroppen. Så nu vil jeg tillade mig at gå ud fra, at du har mediteret i dag, fordi du er en meditationslærer, at du har ligesom energikanalerne åbne. Så lad os se, om vi kan komme ud af hovedet i et øjeblik. Så luk øjnene, Flora, og bliv bevidst om dit åndedræt. Vi er bevidst om, hvordan åndedrættet føles ind i næsen. Og lad den nederste del af maven blive helt blød, så der er plads til åndedrættet kan komme lidt dybere ind. Så åndedrættet bliver en lille smule længere og dybere. Så er vi bevidst om din pande og dine øjne og dit ansigt, dit hår og dine ører, dine skuldre og dine arme, dine hænder, dine fødder, dine ben og dine hofter. Og så kom ind i din, jeg ved ikke hvad torso hedder på dansk, men ind i din krop fra din hals ned gennem brystet, og mavesækken, solar plexus, og den nederste del af maven. Og så bare mærk det her ændrede landskab af energi. Og mens du er så opmærksom, du overhovedet kan være på dit indre landskab, på energi ind i din torso, så prøv at tænk på din datter. Tænk på noget, hun har oplevet i forbindelse med sin far, og hvordan hun har det. Prøv at blive så konkret, som du kan. Noget helt reelt, hun sagde, fortalte dig, eller noget, du observerede, som ligesom stak et eller andet sted i kroppen. Og så mens du holder det minde så konkret og detaljeret, som du kan, se, hvor i kroppen du kan mærke det mest. Se, om der er et sted i kroppen fra halsen ned gennem brystet, mavesækken, solplexus, navlen og længere nede. Men der er et sted, hvor det ligesom føles, som om energien er trukket mere sammen og sidder mere som en knude. Og hvis du kan mærke et sted, hvor det ligesom føles som, okay, her der sidder ligesom noget, der vil have min opmærksomhed, så læg din hånd over det. Og så bare sig, okay, jeg kan godt mærke dig. Der er det. Jeg er her. Jeg er her, og jeg er her hos dig. Og så se, om du kan mærke, om den her følelse er ny, eller om den er gammel. Om det er en følelse, du kan huske, du har haft før. Og lad dig selv ligesom rejse lidt tilbage i tiden og se, om der er andre gange, hvor den her følelse har vist sig.
Du behøver ikke fremtvinge noget. Det er nok, at du bare er med den her følelse. Men det kan godt tænkes, at der ligesom bor en historie her, og den følelse kan fortælle dig noget om, hvor den kommer fra. Skal jeg fortælle dig noget undervejs? Ja, eller lad os se, hvad, du, hvad der kommer, om der kommer nogle minder, som bor her. Jamen, det gør der helt sikkert. Så kan jeg sagtens se den lille flora. Og noget, ja. Hvor gammel er den lille flora? Det ville være 4 år eller sådan noget. Okay. Og hun har den her følelse. Hvor sidder følelsen henne? Den sidder i solar plexus. Ja. Hvad sker der? Hvad er der omkring hende? Er hun bange for noget? Er hun ked af noget? Ja, det ville være min far, der toner frem, som skaber sådan en følelse af at gøre sådan her, at han råber og er voldsom. Ikke okay. Sådan fysisk, men... Ja. Så vær med den følelse i kroppen, og se billedet af din far, der er stor, dyb stemme, som råber, og du er lille. Gå dybere ind i den følelse, og mærk, hvordan det føles inde i kroppen, når han toner frem med den energi. Det er så interessant, for så føler jeg mig virkelig bare som sådan en lille, selvom jeg lige har siddet her og følt mig sej sammen med dig, så bliver jeg bare sådan en lille bitte en, der sidder derinde og gemmer sig. Ja. Sådan, ikke? Ja, og jeg er lige her med dig, og jeg ved præcis, hvordan du har det, så lad os bare være der sammen. Og du behøver ikke gøre noget andet end simpelthen bare at lade hånden hvile her og sige, at jeg er her. Jeg er her. Hvad råber din far om? Det kan jeg ikke sådan helt fornemme, enten han bare er vred over et eller andet. Er du bange? Mm. Ja. Så vi har talt om, hvordan vi har Buddha, Kristus, lyset, kærligheden, Guds bevidstheden i vores hjerte. Så lad os visualisere det lys nu. Gennemtrænger det her sammentrukket, den her lille klump. Mest af alt dig, dit individuelle lys nu, men nu er jeg her med dig, så nu gør jeg det også. For det er den følelse, har jeg også. Vi er jo ikke så forskellige. Så lad os begge to bede om, at det stærke kærlighedslys nu gennemtrænger den her frustende følelse. Og som skar, det er ikke en emotion, energy in motion. Det er en emotion, der ligesom er stuck. Noget, der var for farligt, så det kunne flyde igennem. Så lad os sidde et par minutter her simpelthen og gennemlyse den her klump. Og bare se, hvad der sker med energien, og ikke prøve at få noget til at ske, andet end bare at omgive det med lys og kærlighed. Og hvis det lys kunne tale, ville det sige noget i retning af, jeg er her, og jeg elsker dig. Jeg er her. Jeg passer på dig. Jeg er her. Jeg er lige her, og jeg elsker dig. Det er okay, du fanger. Det kan jeg godt forstå.
elsker dig. Jeg kan godt mærke det, barnet. Jeg kan godt forstå det. Du vil være bange lige så meget, du vil. Og jeg elsker dig lige meget, hvor bange du er. Og jeg er hos dig lige meget, hvor bange du er. Og jeg forlader dig aldrig. Bliv opmærksom på åndedrættet, og bliv opmærksom på, hvordan energien føles. Det må være levende. Og uden at forlade denne her knude, som er gammel, meget gammel, bliv opmærksom på hele kroppen igen. Arme og ben. Ansigt og hoved og hår og ører. Og mærk, hvordan det er den lille del, der sidder her. En lille sammentrækning i mellemgulvet. Og den må blive elsket lige så meget, den råber. Men så er den heller ikke større. Ja. Og så prøv nu, og det her er jo en lille kort version af, hvad vi gør, men prøv nu at tænke på din situation med din datter igen, og hvordan den får dig til at føle. Og bare se, hvordan er ladningen nu? Hvis du tænker på din datter og hendes forhold til hendes far, og hvordan det ligesom påvirker dig. Hvordan føles den ladning, eller charge, eller hvordan man siger det? Nej, men jeg forstår det jo godt. Jamen, jeg kan så klart mærke sådan en adskillelse. Det kom sådan noget let, der dansede, ikke? Mm-hmm. Så det kan jeg jo sagtens mærke. Den der fornemmelse af, at hun er voksen og ansvarlig for sig. Mm-hmm. Og jeg er voksen og ansvarlig for mig, og selvfølgelig hendes mor. Yeah. Ja. Og det, der er fantastisk i den her øvelse, det er jo også, tænker, at ofte så tror vi jo, det handler om den her situation, der er lige nu, for eksempel som du spørger med min datter. Men ja, der skal jo ikke meget til, at jeg lige sidder og trækker vejret, og nu ved jeg jo godt, at jeg også er øvet i at mærke min krop og sådan noget. At jeg hurtigt mærker, at der er en lille flora, der sidder derinde og har et tema, der faktisk relaterer sig til det her. Og det er det, jeg synes, der er så interessant, ikke? Ja, jeg har lige haft en klient for nogle dage siden, og hun... har en datter på 9 år, og hendes datter vil gerne til en fødselsdag, som er sådan en pool party. Men det synes hun var for farligt. Hun kendte dem ikke, og det måtte hun ikke. Og datteren protesterede vildt, og det var sådan ligesom et stort drama derhjemme. Men hvorfor er det så farligt at gå til det her pool party? Lad os lige mærke efter kroppen. Jamen, så handlede det jo lige pludselig om seksuelt overgreb, da hun var 9 til en fest. Ja, det er jo det. Og da hun fik fat i det, som selvfølgelig er helt forfærdeligt, men hun fik fat i det, jamen så blev det så til, at de godt kunne gå til den fest, hun gik med hende, og så sad hun jo selv og hyggede sig ved poolen, og datteren fik lov at få nogle nye venner, og hun lærte forældrene lidt at kende, og der var ligesom en ny mulighed, andet end bare, nej, det er for farligt, det gør vi ikke. Fordi hvis du begynder at sige det til en 10-årig, for at forestille dig, hvordan det så er, når hun er 16, ikke, eller 17. Ja, det er jo det. Ja. Men oplever du ikke nogen gange, Maria, fordi det tænker jeg, arbejder jo på præcis samme måde som dig, og det er jeg blev så begejstret for, fordi at det er jo sådan, at kroppen har den her hukommelse. Men jeg oplever nogle gange, og det kan jo være kulturelle forskelle, der gør det, at vi danskere er enormt hovedmennesker. Ja. Så når jeg inviterer folk ned i kroppen, så kan de godt lige sidde et øjeblik, og så begynder de at sige, om jeg tænker også, at det kunne være det her. Så ja. Jeg bruger meget mere tid, end jeg gjorde med dig. Ja, okay. På ned i kroppen. Altså, vi kan godt sidde altså nu har jeg jo ikke arbejdet særlig meget med danskere, så jeg kan jo ikke give den sammenligning der, men amerikanere kan også være meget i deres hoveder, det kan jeg mærke, for jeg er meget empatisk i min krop, så jeg kan også sådan nogenlunde mærke, hvor folk er henne, når jeg spørger dem, hvor sidder det henne, så kan jeg allerede mærke det i min egen krop faktisk. Så jeg bruger meget tid på, det er også det kursus, jeg har sendt dig,
at jeg bruger meget tid på først, vi er meget bevidst om åndedrættet, og vi er meget bevidst om kroppen. Yeah. Så det er ligesom vores roadmap til at gøre det her arbejde, og det er jo i virkeligheden det, som yoga er til for, vil jeg sige. Det er at blive completely nærværende i kroppen, og nærværende i åndedrættet, fordi hvad er det første tegn på, at du er trigget? Når du først ser din datter have et eller andet med sin far, så er det højst sandsynligt åndedrættet, der bliver startet, ikke? Hedder det det. Så hvis man har en meget intim forhold til sit åndedræt, så kan man mærke, at det sekund, der er et eller andet, der strammer. Og så kan, hvis, det er jo det, som er vigtigt i det her arbejde, det er, at man bliver opmærksom på, okay, jeg er trigget. Ja. Og hvis jeg ikke passer på nu, så bliver det til ekstern drama. Ja. Eller også bliver det til en eller anden numbing agent, eller også går jeg op i hovedet og cutter mig af, så jeg ikke behøver at mærke min krop. Så der er ligesom det der lille vindue, inden det bliver en af de tre ting, som jeg ser det, ja, hvor man kan vælge at være med sig selv. Og tit handler det jo om at sige til den, der trigger en, lige nu er jeg trigget. Jeg kan ikke engang trække vejret ordentligt. Jeg kan mærke en klump i maven, hvis jeg taler om det her med dig lige nu. For tit så er det sådan noget med, at man insisterer på at tale om det nu, hvis man først har trækket. Jeg har gjort det 100 gange, hvor jeg egentlig godt vidste, jeg kan ikke have en ordentlig samtale nu. At man på det, hvis man mærker de der trækkesymptomer, at man så, det er der, hvor man skal ligesom løbe ind på sin soveværelse og bare være med sig selv. Okay, du er bange. Her er jeg. Okay, lad os tale sammen. Ja. Jeg er her. Her er mine hænder. Her er mine fødder. Ja. Her er mine arme. Her er mine ben. Kender man Vipassana i Danmark, den meditation? Ja, i hvert fald dem, der er inden for mindfulness-traditionen, vil jeg sige. Ikke? Jeg tror ikke, det er sådan almen kendt at kende Vipassana-meditationen. Okay. Så det er 10 dage, hvor man mediterer hele dagen, og man ikke taler med nogen, og man ikke kigger på nogen, og man må ikke skrive, man må ikke læse. Man gør ikke andet end at sidde og scanne sin krop. Ja. Når man scanner sin krop, altså og simpelthen bare mærker hver lille del af sin krop, igen og igen, op og ned, samtidig med at man mærker sit åndedræt, så bliver kroppen fuldstændig elektrisk nærmest, altså orgasmisk nærmest. Altså det er, når man er fuldstændig til stede i sin krop. Men det er vi jo ikke. Altså hvis jeg sagde til nogen, mærk din højre albue, så ville det være en eller anden død ting, der sad sådan, ikke, okay, lige øjeblik, jeg må lige røre ved den, for at overhovedet vide, at jeg har den, ikke? Og det er jo den måde, vi bliver trænet på, fordi meget børn i meget tidlig alder bliver ligesom tvunget ind i deres venstre hjernehalvdel til at tænke, at det er lydisk og læse og skrive. Mine børn gik på en Steiner-skole herovre. Åh, oh, fantastisk, ja. Ja, det er fantastisk også. Og Steiners var meget, han sagde, at det var meget vigtigt, at børn ikke begynder at læse og skrive, for eksempel før de syv har tabt deres første sæt tænder. Fordi de skal være åbne, det hele skal holdes åben, den kanal gennem natur og kunst, hvor de stadig ligesom er et med alt. Og så man langsomt siger, okay, nu er du herinde og er den her krop, men du stadig ligesom har toppen åben, hvor moderne uddannelse, specielt i USA, men jeg synes Danmark også bevæger sig i den retning, det er jo at lave sådan nogle små intellektuelle zombies ud af mennesker, som så til sidst bor kun i deres intellekt. Og i virkeligheden, selv empati bliver et spørgsmål om moral, ikke om følelse. Yeah, vi alle sammen virkelig boede i vores hjerte, kunne intet ondt jo ske, fordi vi ville ikke kunne slå en flue ihjel, uden at det ville gøre lige så ondt for os. Nej, og et tema i Danmark desværre er især dem, de 20-26 år lider rigtig meget og begynder at tage beta-blokker og alt muligt, fordi de ikke kan holde til det pres og det tempo, som samfundet et eller andet sted presser dem ind i med uddannelse og hele tiden at vide, hvad vil du, hvad vil du? Så det der præstationssamfund og har helt sikkert glemt fuldstændig kontakten til, at der er noget dybere, og det er i det hele taget, at og man tror, der er noget dybere, men at der er andre veje at gå end en medicin og den naturvidenskabelige tankegang, at der er både og i hvert fald, ikke? Jo, absolut, og selv sådan noget som yoga, som du siger, den der træningskultur, der er kommet i Danmark, hvor det er, altså det er ligesom om kroppen er det her dyr, der skal disciplineres og være tyndt og være flot, og, men det er ikke et vehicle, for det er jo kærlighed, der gør kroppen sund. Ja, lige præcis. Det er kærlighed, der gør kroppen vibrerende, af lys og kærlighed og nærvær inde i kroppen. Og så er det jo kroppen, som kan fortælle os alt. Ja.
Og hvordan sørger du for at holde kontakt til din krop? Tænker, nu kan jeg jo høre, at du har haft en mange års praksis, også ligesom mig. Men uanset hvor meget vi har en praksis, og vi har trænet det her i årevis, så er det jo en fast daglig ting, tænker jeg. Det er det vel også for dig. Så hvordan sørger du hele tiden for at tune det værktøj, vi nu har fået? Jeg har, det her er mit lille sted, hvor jeg sidder og mediterer hver dag, flere gange om dagen. Så jeg har en daglig praksis. Og det, hvis jeg ikke gjorde det, ville jeg lynhurtigt komme ind i, hvad skal man sige, den værtslige kanal. Ja. Jeg bliver faktisk deprimeret, hvis jeg ikke mediterer. Så begynder jeg at tro på mine egne historier. Og det er en anden del. Så nu gjorde vi ligesom en lille gren af, hvordan jeg arbejder med folk. Hvis jeg havde taget en anden gren, og de arbejder faktisk sammen, så ville jeg have spurgt, hvad er situationen? Min datters far sagde sådan og sådan, og hun sagde sådan og sådan. Og så er der din historie om det. Ja. Min datter vil ikke behandlet ordentligt af sin far. Hun er bange for ham, men han er ikke sød ved hende. Okay, hvis du tror på den historie, hvordan føler du så? Hvordan agerer du så? Og hvilket resultat får du så? Så den historie, den er jo i virkeligheden det her. Ja, så man kan sige, det er jo både de mentale overbevisninger, samtidig med, at det er kroppen, at det er begge dele, vi skal forløse. Så det er hele... Ja, det er nødt til at være, fordi hvis du tror på din egen historie, så gør du dig selv bange. Hvis du tror, men hvis du har en historie om min datters far, nu ved jeg ikke situationen, så kan være det er helt forkert det jeg siger nu, men min datters far er altid ond ved hende, og hun er i fare altid. Altså, det er det sikkert ikke. Men hvis du tror på den historie, så går du rundt og bange hele tiden, fordi det er den historie, du tror på. Så hvis du ikke kan udfordre den historie og sige, han er nogle gange lidt åndssvagt, men han har faktisk også gjort de her søde ting ved hende. Og nogle gange er jeg åndssvagt, men jeg gør også nogle søde ting. Så lige pludselig så er det en ny historie, som har en helt anden impact på kroppen. Og det, der skader kroppen mere end noget andet, det er jo stress. Det ved vi jo. Mm. Du vil lave en organtransplantation, så giver du den, der modtager organet, adrenaline, fordi adrenalin, som er stresshormon, nedsætter immunforsvaret. Så bliver organet ikke rejected af kroppen. Ja, afstødt, ja. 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 Så vi ved, at hvis vi vil nedsætte vores immunforsvar, så skal vi bare have rigtig meget kortisol. Og stress giver jo kortisol. Så hvis vi kan tage ud over, at verden er skør, og det er farligt derude og alt det der, hvis vi så oven i købet hele tiden fortæller os selv scary historier om, at vi ikke er elsket, og vi ikke behøver til nogen steder, og der er ikke nogen, der forstår os, og det hele er usikkert, så stresser vi os selv. Så vi kan i hvert fald tage vores egne stresshistorier ud af the equation, og så kan vi være mere rolig. Og det er jo det sjove er jo så, når vi så selv bliver mere rolig og ikke har de der historier, og i hvert fald kan se, når historierne opstår, og ikke tager dem alvorligt, så forandrer de ydre omstændigheder sig tit. Ja, det er lige... Underligt nok, så lige så gør den der jo ikke det, og den der jo ikke det. Nej. Eller hvis de gør det, så kan man kigge på det og sige, nå, du gør det. Det er jo sjovt. Det plejer at gøre mig virkelig rasende, og nu er jeg egentlig ligeglad. Ja, men det er sådan et godt billede. Du kender sikkert også Jack Kornfield, og han siger, at det er så smukt det her med, at mit sind er ligesom et farligt neighborhood. Jeg ved ikke, hvordan man vil sige det på dansk. Naboskab eller sådan noget. Og jeg prøver ikke at gå derned alene. Altså forstået på den måde, når vi går ned og sindssiger. Det har du måske også oplevet, når du underviser folk i at meditere. Det første, folk siger, når de begynder at meditere, det er, jeg har så mange tanker, jeg kan slet ikke slow them down. Okay, det er skridt et. Skridt et er at vide, at der kører tanker hele tiden, og vi er fuldstændig virvlet ind i dem. Mm. Det skal man igennem. Det skal jeg igennem, hver gang jeg sætter mig ned efter 30 år. Skal jeg stadig i gang med. Ja, altså, ja. Og det bliver ikke nemmere. Altså, jeg synes, det kollektive ubevidst, eller hvad det hedder, collective unconscious, er blevet mere tæt og anxious og tight. Så det er ligesom, om jeg faktisk tager længere tid for mit sind at beroliges, end det gjorde for 30 år siden. Ja, men det er også en god pointe. Jeg er medlem af noget, der hedder Insel of Coherence, og det hjælper mig rigtig meget. Det er sådan et worldwide fællesskab, der er lavet gennem HeartMath Institute, hvor vi mediterer en gang om måneden sammen alle sammen for at løfte jordens elektromagnetiske felt i en positiv vibration. Så det flytter i hvert fald mit mindset, fordi ellers så synes jeg bestemt også, at de sidste par år har den kollektive bevidsthed været tung, og især i den periode, hvor I havde en præsident, som vi i hvert fald ikke bryder os så meget om herover. Ja, det var skræmmende.
Ja, lige præcis, ikke? Men der var frygt, og corona har selvfølgelig også skubbet rigtig meget til folks frygt. Men heldigvis også til, at folk er stoppet lidt mere op. I hvert fald ser jeg det meget herover, at vi er blevet sådan lidt mere bevidste om at sænke tempoet. Jeg håber inderligt, at vi holder fast i den opdagelse. Men lad os se. Det er ikke sikkert, fordi at det andet også ligger så implicit i samfundets hjul, at vi skal også bare videre, vi skal Ja, videre. men problemet med det er jo, at når folk bliver, when you slow down too much, Ja. så opdager du de der som skarer, Ja. og de fleste vil hellere dø af stress på et vigtigt arbejde, end at mærke den smerte, der sidder som en knude. Og jeg har ikke oplevet nogen, okay, nu er det også dem, der kommer til mig til mine teacher trainings og elever, hvad skal jeg sige, men der er ikke oplevet nogen, og det er ikke engang kun dem, for jeg underviser også i mindfulness til sådan inner city teenagers, så det er alle, jeg nogensinde har været sammen med, de har noget, der sidder, ligesom du selv har. Altså, jeg kan fortælle dig om 10 triggers i min sidste uge. Og jeg tror ikke, det er et spørgsmål at komme over de triggers, det er et spørgsmål om at udvikle nok kærlighed til konstant at transformere med self-compassion og elske, elske, elske. En af mine yndlingslæger herovre, som også er min meget gode veninde, hun er 78 og fortalte, at hun har været i gang med det her, siden hun var i 20'erne i Berkeley, sådan oprindeligt 68'er. Fedt. Hun er jo steinerlærer, hun er alt, hvad jeg synes, der er cool. Og hun var til en juleaften, halløj, for nogle år siden før covid, hvor hun skulle hjælpe med at lave noget mad ude i køkkenet, og så kritiserer hende, hun laver mad med, som en af hendes gode veninder, kritiserer, hvordan hun skærer nogle grøntsager. Og hun, she totally shut down. Og hun vidste ikke, hvad der skete, men hun blev helt tavs. Hun kunne næsten ikke tale. Hele aftenen var nærmest ødelagt. Hun sad i et hjørne. Hun kørte hjem og tænkte, det var da forfærdeligt, hvad skete der? Og så har hun heldigvis selvbevidsthed nok til at sige, okay, hvad er det her? Okay. Jeg er 5 år, jeg står i mit køkken med min mor, og jeg vil bare gerne hjælpe hende, for jeg kan mærke, at hun er stresset, fordi min far er væk. Og hun skælder mig ud og smider mig ud af køkkenet. Ja, fantastisk. 78. Ja. 78. Så når jeg hører det, og hun er radiant being, når jeg hører det, så tænker jeg, det er okay. Det er okay, at der aldrig går væk. Fordi min kærlighed er nu så stor, at der er intet, jeg ikke kan klare. Det ved jeg. Og det er ikke, fordi jeg, lille Maria, Evo mig kan klare det, men det er fordi, jeg ved, hvem der er inde i mig. Ja, men det er jo et fantastisk smukt billede. Måske er det her, vi skal begynde at runde af, Maria, fordi jeg kan mærke, at jeg kunne tale med dig i dag, fordi vi har så meget til fælles. Så vi kan jo krydse fingre for, at når corona lige har lagt sig, at du en dag dukker op i Danmark, så må vi lave et arrangement. Men det har i hvert fald været en kæmpe, kæmpe fornøjelse at tale med dig. Jeg synes, det er så vigtigt at tale om det her. Og lige præcis det her med, at tingene ikke skal gå væk. Min mand, han siger altid til vores elever, fordi vi er sammen om det, vi laver, så siger han altid, det ligesom at have købt billet til en Tivoli-tur. Og nogle gange går man ind i karusellen og bliver dårlig, og andre gange sidder man bare og nyder solen og en is, men det er der det hele. Og hvis ikke vi var i Tivoli, så kunne det jo være lige meget. Det er jo det, vi har købt billet til. Så kunne vi bare blive i lyset hele tiden, men vi er her for at lære noget. Og det billede kan jeg rigtig godt lide, nemlig at tænke livet som den her Tivoli-tur. Nogle gange er det super fedt, andre gange er det ikke, men det er det, livet består af. Og ellers kunne vi lige så godt lade være med at inkarnere, så kunne vi bare være i lyset hele tiden, ikke? Ja, og lyset er jo kærlighed, så det er jo at bringe lys og kærligheden ind i det jordiske plan, og hver gøre vores til, at det kommer. Hvis vi vil forandre verden, så skal vi forandre os selv. Hvis vi vil, at verden skal elske hinanden, skal vi elske os selv. Når vi elsker os selv fuldstændig, og er der for os selv fuldstændig, så er der for det første ikke nogen, der kan vi bliver ikke sure på nogen, når de ikke er der for os, fordi vi er der for os. Vi begynder ikke at lave krig. Vi har jo krig i vores små familier, fordi du ikke gør det der for mig, som jeg, du møder ikke mine behov. Altså, det er jo også et sprog, det der med, at vi skal møde hinandens behov, du skal være der for mig, og alt det der. Og det skal vi jo også, vi skal støtte hinanden, men vi skal ikke læne os op af hinanden. Fordi der er ikke, det her, det er, hvad vi læner os op af. Ja, men lige præcis. Ja. Men smukker kunne det ikke siges, Maria, det har været en kæmpe fornøjelse at tale med dig. Det kan jo være, at vi kan tale sammen igen på et tidspunkt, hvor vi kan dykke endnu dybere ned i blandt andet Yoga Sutraen, som jeg også synes er mega spændende. Men lige nu vil jeg bare sige tusind, tusind tak, fordi du var med. Tak, Flora. Det er sjovt at møde dig. Ja, i lige måde.